vi tager det som kæledyr i stedet for. Det er næsten sådan for dig. Den er jo længere om der under. Er det mine, der kommer derovre? Sgu da legetøj. Det er en rotte, mand. Ja, det... Prøv at se den. Den er ikke for sjov, det kan jeg godt sige dig. Den bider altså hårdt sådan. Det er godt.